Hen, så du kommer fri, så den ikke ryger ind under broen, ja. Det ligner sandelig en god fisk. Sådan. Det er fandme en flot fisk, den der. Flot, flot fisk. Tillykke med den. Tak. 4. Og jeg havde præcis. Så fik Henrik den første fisk på dagens kursus. 4 kilo, lige knap, så det var flot.